begge to. Han er fra Midtjylland et eller andet sted, men Ja, det synes jeg da også, at... ja, men han har boet i Aalborg sammen med vi var også boet der. Så. Ja. Jo. Det er nogle gode fest. Men det er lidt sjovt, fordi han er ikke sådan en, der kan ikke så godt lide at bo i en by. Han vil gerne ud, hvor der er noget plads og noget ro. Det. Og noget areal og noget. Ja. Så han var ikke sådan super lykkelig, da han boede i Aalborg. Så købte de en gård midt ude i ingenting. Uden for en by, jeg ikke engang kan huske, hvad hedder. Den er så lille, man blinker lige, og så er man igennem den. Jeg kan faktisk overhovedet ikke huske det. Det er ikke en 20 minutter herfra. Sådan. Men han bor så ikke i byen, de bor udenfor. Ude med det ingenting. Jeg tror, han spiller til hver nat. Jamen, det er jo i Torsø. Ja, virkelig langt til naboen i hvert fald. Jeg tror, der er en gård, der ligger sådan rimelig tæt på, og resten det var